Hvis jeg var en tutor i jeres studiestart, håber jeg, I vil komme herhen. Hvis du mediciner, vil jeg guide dig hele vejen igennem. Hvis du skal læse biomæk, skal du lære knæk. Din familie venter spændt. Og hvis vi var nye igen, noget vi aldrig har glemt. Inde i vores hjerter, I betyder alt for os. Det vil aldrig vende. I er vores et og alt. I skal ikke stå alene. Hallo, hvad fanden laver I? Det går alt for langsomt, det der. Morten, spin that shit. Spænd op til Lea. Mediciner i huset, så I ved, det ender galt. For vi right. Med biomæk i huset, så du ved, det ender galt. Okay, mit navn det er Stefan, og jeg skal være jeres studer. Når jeg tager på uni, så kører jeg på scooter. Så pak jeres tasker i pakke. Det er studiestarten nu, så husk jeres makker. Vi skal afsted på Oliver Introtur. Er Ankers minde åben? Er det noget, der duer? For enhver kan se, I lige er startet her på uni. Så nu kommer introen og sætter noget krudt i. Versus så var det dag med det der sker. Vi rykker løb, finder gejsten her. Fordi der quiz over her, dans over der. Så kom så alle sammen og sig mere. Og vi stopper ikke. Fysiologi sammen med Per får de hoved til at springe så i nette. Straf mig nu ikke, hvis Genesis er derhjemme, og skåbet er beskidt. I præparater, se jer celler, råb, lortedeller. Vi sagde i præparater, se jer celler, råb, lortedeller. Spænd op til Lea. Mediciner er i huset, så I ved, det ender galt. For vi right. Med biomæk i huset, så I ved, det ender galt. Jeg siger 1 til det 2 og 2 og til det 3. Jeg tror, jeg skal se min gruppe i dag. Nu er det O-løbsdag. Sammen på et hold. Så O-Town, vær nu ikke for kold. For den nye årgang starter i dag. Hvis du synes det er for fedt, CBD skal vi have. Voks i håret, nybarberet, tøjet er strøget. Jeg kigger mig i spejlet, det har aldrig løjet. Jo, jeg er hårdt spændt op til introtur. Snup en bus, der går tur-retur. Jo, temaet det er True Crime, spørger Arvind. Hey yo, der er party. Og når showet er i gang, skal I op på scenen med en video eller en sang. Vi har et tema, bogstaveligt talt. Og pressen starter showet, så I ved, det ender galt. Spænd op til Lea. Mediciner er i huset, så I ved, det ender galt. For vi right. Med biomæk i huset, så I ved, det ender galt. Jeg siger idræt, siger I nørd. Idræt, idræt. Så når jeg siger sygt, så siger I nørd. Sygt. Detektiver træder frem og lidt tilbage. De danner sig et overblik og løser sagen. En advokat, som anklager alle og hjælper dommeren og lader hammeren falde. Så stjæl, skur, tag stjæl. Politi, de lige i jeres hæl. Vidner taler ud, at der engang klynger fangerne op og gør der straf sygt langt med det ret med sin kigger på spor. De rocker 24/7 365 sammen med jer og jeres tutorer. Yeah! Spænd op til Lea. Mediciner er i huset, så I ved, det ender galt. For vi right. Med biomæk i huset, så I ved, det ender galt. Spænd op til Lea. Med tutor i huset, så I ved, det ender galt.